der vinder. Det bliver nok nogenlunde uafgjort, tror jeg. Ja. Men efter kampen, så sætter de sig ned og læser en eventyrbog. Okay, så lukker de eventyrbogen op, og det er så historien om Klodshans prinsesse, der bliver kidnappet. Det er så den anden film, og det vil sige, det er sådan en cut-out film, hvor at Voldemort og en heks, de vil kidnappe Klodshans prinsesse. Så de lister ind om natten, ind igennem slotsvinduet, og stjæler prinsessen og putter hende i en sæk. Det kommer hun til. Det har jeg skrevet. Så flyver de hjem med prinsessen på en drage. Og så får Klodshans fat i hans venner. Det er Hans og Grete og Harry Potter.